Hvis du har fundet en bog, som ser spændende ud, men som du ikke har tid til at læse lige nu, har du mulighed for at gemme den på din huskeliste i appen Biblioteket. Det kan fx være, at du har åbnet appen og trykket på Søg nederst på skærmen. Så kommer der nemlig en liste frem med kategorier, som gør det nemt at finde inspiration til læsningen. Du kan scrolle ned og trykke på en kategori som skønlitteratur, og så scrolle videre i denne kategori, indtil du finder en bog, der ser interessant ud. Klik på bogen, så kan du læse mere om, hvad det er for en bog, hvor lang den er osv. Hvis du ikke vil reservere bogen lige nu, men gerne vil gemme den, så du let kan finde den igen senere, så kan du trykke på Føj til huskeliste i højre side af skærmen. For at se din huskeliste, kan du trykke på Min side nederst på skærmen. Derefter trykker du på Huskeliste. Her vil du kan se alle de materialer, du har tilføjet til din huskeliste. Når du senere har fået lånt materialet, eller hvis du ikke længere er interesseret i et materiale på din huskeliste alligevel, kan du klikke dig ind på materialet og trykke på Fjern fra huskeliste i højre side af skærmen. Sådan har du mulighed for hele tiden at holde din huskeliste opdateret.